Og velkommen, tak fordi I kigger med på denne lille præsentationsvideo om Buddhistisk Universitet i Pendeling. Jeg hedder Julie Ralsted, jeg er medlem af Pendelings bestyrelse, og jeg sidder ved siden af Bikshuni Tenzin Drolgyal, som er daglig leder og fast dharmaunderviser i Pendeling. Og vi er her, fordi vi gerne vil fortælle jer om Buddhistisk Universitet, som vi startede tilbage i 2008, og du, Tenzin Drolgyal, har været rektor og studieleder og underviser lige siden da. Og det er jo derfor, at jeg kunne tænke mig at spørge dig, kan du ikke fortælle os, hvad er Buddhistisk Universitet egentlig, og hvorfor er det, vi lægger så mange kræfter i det? Jo, meget gerne. Som sagt, så startede vi Buddhistisk Universitet i 2008 på Lhaka Rinpoche's initiativ. Og det, som var baggrunden for, at han ønskede, at vi skulle gøre det, det var, at der er jo rigtig mange buddhister her i Danmark, som har mødt dharmaen i Asien eller andet sted i udlandet, og har fundet en lærer, de gerne vil følge, men som de jo ifølge sagens natur kun ser måske en gang hvert eller hvert andet år. Og så tager man ud, rejser man ud og deltager i et eller andet kursus, men mangler det større overblik over, hvad er det egentlig, buddhismen går ud på. Så det, der var Lhaka Rinpoches ønske, det var, at vi startede et systematisk undervisningsforløb i buddhistisk filosofi og meditation. Og meditation, det er vigtigt, fordi det er den måde, vi lærer på, den måde, vi integrerer den buddhistiske filosofi i os selv. Fordi studiet skal ikke bare være ren viden, det skal også gerne kunne omsættes. Så vi arbejder hele tiden på to fronter. Det ene, det er udvikling af visdom, den form for visdom, der ser virkeligheden, sådan som den er, ikke sådan som vi render rundt og tror, den er. Og så den anden side, som er udvikling af de mentale faktorer, vi kalder altomfattende kærlighed og medfølelse. Og det er faktisk de to vinger, siger man, en fugl skal have for at kunne flyve, og det er også de to elementer, eller de to vinger, der hjælper os med at nå den oplyste tilstand, altså Buddha-tilstanden. Jeg tror godt, vi kan sige, at kernen i studiet, det er Lamrim, altså den trinvise vej til oplysningen, som er et studiemodul, der er fordelt over 3 semestre. Og de 2 første semestre, de handler om Hinayana-vejen, eller Theravada, som jo er helt grundlaget for Mahayana, altså det store fartøj. Så det 3. semester, det er så lidt mere udfordrende, det er Mahayana-vejen. Men derudover har vi jo mange andre rigtig spændende undervisningsforløb på BU. Det hele starter med et grundmodul, og så som sagt Lamrim, så har vi buddhistisk psykologi, som vi kalder Lodik. Vi har sindstræning, Lodjong. Vi har visdomsbelæringer, det er så især prajnaparamita-belæringerne. Vi har semester om Buddha-naturen osv. osv. Og der kan du gå ind på Pendelings hjemmeside og finde en oversigt over de 13 semester, vi lige nu udbyder på Buddhistisk Universitet. Det er jo ikke sådan, vi starter forfra hver eneste gang, så du har mulighed for at stige ind forskellige steder i undervisningsforløbet. Så det er bare at sende en e-mail og spørge, jeg er der, og jeg har læst de bøger, eller jeg er helt nybegynder. Hvor synes du, jeg kan passe ind? En anden vigtig ting at sige, det er, at det vi studerer, det er originale tekster, som studeres på tibetanske klosteruniversiteter. Og dem har vi så fået oversat til dansk. Så det borger jo for kvaliteten, synes jeg, at det ikke er et eller andet hjemmestrikket system, men det er virkelig noget, som er i flere tilfælde adskillige 100 år på banen og stadig studeres. God. Jamen, vi er jo simpelthen så glade og stolte over, at vi kan udbyde så bredt et spektrum af undervisning, og vi har jo mange studerende, som tager hele studieforløbet igen og igen.
Og derfor kan jeg kun opfordre til, at I derude kontakter Tenzin, hvis I er i tvivl om, om det kunne være noget for jer, og så kan vi sikkert finde noget. Men i hvert fald så tusind tak, ja. For, ja, så tak. Ja. For ordene, og vi glæder os til at se jer. Ja. Skulle I være blevet helt nysgerrige på at begynde nu her til efteråret, så har vi 3 kurser. Vi starter op på Lamrim, alle tiders mulighed for, hvis du er ny, at hoppe på Lamrim-forløbet der. Vi har et forløb om Hjertesutren, som jeg ved ikke, om jeg skal kalde det et evergreen, eller hvad jeg skal, men det er i hvert fald en, som... står helt centralt i den tibetanske buddhisme. Og så endelig så har vi et forløb, du, Tenzin Drolgar, kører sammen med Sønum Tyrke fra Hamburg, om sindstræning, solstråler, mindtraining. Og vi håber, I har lyst til at være med, og I kan læse meget mere om det hele på www.pennelink.dk. Ja, det vil være rigtig dejligt at se jer. Mange tak.